Så kan vi sige velkommen til anden nyhedsudsendelse i dag her fra North Sea Football Cup, og det bliver også den sidste nyhedsudsendelse. For koppen, den er så småt ved at lukke. Men vi har masser på programmet, som blandt andet handler om fællesskabspris. Vi har også gæster med i studiet her. Og vi har i hvert fald nogle gode minutter her, hvor vi kommer til at præsentere en hel del spændende indhold fra dagen, der er gået. Men først og fremmest lige vores gæster, vi har med her. I har en pokal med. Yes. Hvorfor, prøv lige at forklare, hvorfor det er, I har det. Fordi vi har vundet koppen. Vi har vundet hele Nordsjækoppen. I har simpelthen vundet hele koppen. Det skal vi snakke meget mere om. Men først og fremmest, så skal vi til et emne, der hedder fællesskabsprisen. Og sådan, uden at gå for meget detaljer med det, så har vi været ude, da den blev givet ud til et hold. Så se med her og finde ud af, hvad fællesskabsprisen egentlig går ud på. Her til North Sea Football Cup, der er blevet uddelt en ganske, ganske særlig pris. Det er fra hovedsponsor Esmark Feriehusudlejning. En fællesskabspris, som er gået til et hold, der står lige præcis her og har modtaget et gavekort, har modtaget en pokal. Og den her fællesskabspris her, først og fremmest, har I jo fået i hvilken anledning? Jamen, vi har jo fået dem, fordi at de påstår, at vi har været sødest høj, rarest høj. Det sødeste og rareste hold, hvordan har I været det? Det ved jeg faktisk ikke, fordi jeg synes ellers bare, at vi har klaret det okay godt. Jeg vil nok mene, at vi har taget meget hensyn til dem, vi har spillet mod. Og så tror jeg også egentlig bare, at vi har husket at rydde pænt op efter de steder, vi har været og så videre. Hvad betyder det for jer som hold at få sådan en anerkendelse som det her? Ah, det er mega fedt. Det er virkelig særlig stor høj, og pigerne de er sgu nogle fantastiske piger, og de... Det er fandme sjovt at være sammen med dem. Altså det har de skulle fortjene, de tøser. Hvad tænker du? Hvad tænker I omkring at få sådan en pris her, så det handler altså ikke kun om at vinde på fodboldbanen, men også vinde udenfor? Altså, jeg tænker jo, det er fedt at få sådan en her pris, fordi det viser jo bare, at hvor meget vi tager hensyn til andre end bare vores eget hold. Og så er det jo bare fedt at sådan få en pokal og så videre, og ligesom komme hjem med noget. Og så er der jo 5.000 kroner også i gavekort. Hvad vil du gerne have, det bliver brugt på? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg tænker bare på sådan nyt udstyr og sådan noget. Nyt spillersæt måske, tror jeg måske, vi har brug for. Et nyt spillersæt, hvad siger træneren til det? Det må vi jo finde ud af i fællesskab, når vi kommer hjem. Men i hvert fald tillykke med prisen. Tak. Fællesskabsprisen herfra, ja. Fantastisk tillykke. Vi ønsker dig i hvert fald mange gange tillykke med den her fællesskabspris. Det er et helt fantastisk initiativ. Er det en pris, som I, Hjalte og Niklas, har I fået den for? Nej, det har vi ikke. Nej? Nej. Har I gjort nogle gode gerninger til det her stævne her? Altså, vi har jo selvfølgelig ryddet op efter os. Altså, ja. Også opfølgende og spændende, da vi er færdige for kampen. Ikke kunne være overfor. Så fairplay og så videre. Ja. Stævnelederne på North Sea Football Cup her, de gør jo et stort stykke, eller i det hele taget rigtig mange mennesker, der gør et rigtig stort stykke arbejde for at få det her stævne til at køre. Vi har nemlig talt med stævnelederne. Nu er det fjerde gang, I holder det her stævne. Hvor er stævnet i dag her fjerde gang? Jamen, vi er et godt sted. Det er jo rekord for os. Har måttet vel udsolgt på vores overnatningshold, weekendholdene, og velbesøgt på vores dagshold, så vi er rigtig, rigtig tilfredse. Og det eneste, vi ikke var her, og det var vejret, det er jo også, som det skal være. Ja, og jeg kan forstå, at I har flere hold med fra både Sjælland og fra Tyskland. Hvordan er det? Jamen, dejligt. Altså, vi har fået, jeg tror, vi har 10 sjællandske hold med mod 1 førhen. Fantastisk. Og vi har 5 tyske hold med. Det har vi åbnet op via vores hovedsponsor Esmark, som har en masse nyhedsbreve abonnenter dernede. Så det giver lidt kolorit. Gerne flere af dem. Og hvad giver det så for stævnet? Nu er det jo fjerde gang, at det kører. Jeg tænker, det er vokset sådan stødt fra hver gang. Hvad giver det til stævnet, den udvikling, I er inde i? Det giver nogle bedre puljer, helt klart, og nogle bedre fodboldkampe. Og vi er meget ops på, for det er matchet rigtigt. Men det, vi får forskellige hold, det er holdene ikke møder dem, de møder i hverdagen i deres DBU-turnering, gør, at vi får nogle meget sjove kampe med nogle andet indhold, faktisk. Og så er det tid til sådan for alvor at byde velkommen til vores gæster. Det er Niklas og Hjalte fra Ringkøbing IF. Ja. Det vil simpelthen sige, I lokale drenge og færdes her, eller hvordan er det? Ja. Ja?
Niklas, kan du ikke lige påforklare, hvordan det er som lokal spiller at være med til det her stævne? Fordi det er jo nogle omgivelser, som I kender. Jamen, det er jo rimelig godt, fordi at du kender jo mange tingene og steder og sådan noget. Så når du så skal sove og alt muligt, så ved du stederne, hvor... Ja. Altså, I sover hjemme, eller? Nej, vi sover i Vestafshandel. Det har vi gjort. Men Jelle, hvad tænker du om det der med at være lokalspiller? For en god oplevelse. Ja? Ja, jeg spiller videre. Men kan du godt lide det der med, at du også kender omgivelserne? Eller? Ja, det kan jeg godt lide. Altså, hvordan hjælper det? Kan det hjælpe på præstationer? Jeg ved ikke. Det ved jeg faktisk ikke. Men I har spillet med nogle andre hold? Yes. Også som ikke kun er de lokale? Hvordan tænker I om det at spille mod andre hold, som I ikke kender? Det er jo meget spændende, fordi du ikke ved, hvordan de opstiller og spiller bolden og alt muligt. Er det svært at spille med hold, I ikke kender? Ja. Eller på hvilken måde er det svært? Det er sjovt, men det er nemmere, hvis man kender dem på forhånd. Vi har kendt nogen i dem her, i den række. Og hvad I har jo vundet det hele. Det er derfor, pokalen ja. Står her. Ja. Kan du ikke forklare mig om jeres vej til finalen? Jamen, til starten med event over 3 uger over 12. Drengene der. Så skal vi møde året, og så vinder vi 5-2. Så jeg hørte, det er overbevisende? Ja. Ja. Har I trænet decideret op til den her cup her? Nej, ikke specielt. Og så, inden vi så skal videre til næste, så skal jeg lige høre jer om en sidste ting. Yes. Og det er, kunne I ikke forklare mig, og forklare hvorfor, den mest irriterende regel i fodbold, eller flere af dem, hvis I har dem, hvad er det? Det er nok offside. Ja. Kan I forklare mig, hvorfor det er det? Det er fordi, når du så spiller bolden, får en god chance. Ja, får en god chance, og så får skudmulighed, og så alligevel er han dømt offside. Det er træls. Ja. Er det svært ikke at løbe offside? Ja, det er meget svært. Ja. Godt. Jamen, det vil i hvert fald være dejligt, at I var med her. Yes. Og så skal vi jo videre til at tillykke med pokalen også. Jo. Tak. Med pokalen. Og så skal vi videre til det næste indslag, i hvert fald noget stemning, fordi det handler om, at der bliver ikke kun spillet 11-mands fodbold til den her cup her. Der er faktisk også nogle meget, meget små mennesker, som løber rundt og spiller på banerne herovre bagved. Det hedder 3-mands fodbold, og det har vi samlet nogle glimt fra. Nogle helt, helt utroligt dejlige billeder her, hvor vi ser en masse meget, meget små fodboldspillere, måske kommende stjerner, som også får lov til at være med til North Sea Football Cup. Og de slæber rundt på mange ting, ikke kun de små, men også de store, de slæber rundt på tasker, og vi har spurgt to piger fra Odder af, hvad det egentlig er, som de har i deres tasker. Hej, jeg hedder Julie. Og jeg hedder Agnes. Og vi kommer fra Odder IGF. Og vi har Christian, vores maskot. Ja, og ham har vi egentlig bare med, hvis nu vi vinder vores kampe, eller bare for sådan at have ham for hyggens skyld. Ja, og så vil vi vise lidt de ting, vi har med i vores taske. Ja. Jeg har altid fodboldstøvler med. Jeg har en drikkedunk med, fordi sådan at, ja, det... Ej. Og jeg har en trøje med, hvis det nu bliver koldt. Ja. Så har jeg en højtaler med til holdet. Ja. Så har jeg så to håndklæder. Ja. Fordi hvis man nu skal i bad. Og så har jeg en trøje med til, hvis nu det blev koldt, eller vi skulle se de andre for vores hold spille. Og så har jeg bare en ekstra trøje med, den lige vender lige omvendt. Og det var egentlig bare det. Og så, ja, så har jeg bare sådan en skierende trøje med. Tak og på gensyn, tak fordi I så med. Hej hej. Hej. 3, 2, 1. Hvem var det, der vandt i dag? Det var dem fra Odder A. Hvem var det, de ikke kunne slå? Det var dem i hvid og blå. Åh, Odder!
Spændende at høre, hvad spillerne de har med, når de bevæger sig ud på banen her. Men vi er også nået til det tidspunkt her i udsendelsen, og i øvrigt også til koppen, som er ved at lukke ned, at vi skal til at runde af, og så vil vi runde af med nogle stemningsbilleder fra præmieoverrækkelsen. Der er nemlig rigtig mange hold i dag, som har fået præmier. Så vi håber, I har nydt at se nyhedsudsendelserne og fået et indtryk af, hvad det egentlig er, der sker her i Ringkøbing. Tilbage så er der at sige fortsat god pinse. Tak fordi I kiggede med.